Mit navn er Thomas Kvist, jeg er hardware-redaktør inde på laptopworld.dk, og i dag tager jeg kig på et kort fra SFX, der hedder R7850, der er udstyret med 1 GB hukommelse. Kortet hedder i virkeligheden, eller som AMD har valgt at kalde det, AMD Radeon HD 7850. Det er kort lavet i 2 udgaver, en med 1 GB hukommelse og en med 2 GB hukommelse. SFX har tidligere været kendt som producent af Nvidias high-end kort, men valgte for nogle år tilbage at skifte over til at kunne producere AMD high-end kort, og så også AMD mellemklassekort, som det her det er. Kortet er udstyret med en ganske habil køleløsning fra SFX selv. De har valgt at kalde den Double Dissipation, og Double Dissipation betyder, at køleren er udstyret med 2 80 mm fans, samt et særdeles hæftigt køledesign. Men inden vi tager at kigge på det, vil jeg først fortælle lidt om, hvad kortet egentlig tilbyder. Til at starte med, så er det muligt at sætte en 4K-skærm til, det vil sige fremtidens skærm, med en opløsning, der er 4 gange højere end Fuld HD. Ifølge SFX selv er det muligt med det her ene kort at opnå en opløsning med 4 skærme på 16.000 x 16.000 pixels. Hvorvidt det er noget, der fungerer i real life, skal jeg ikke kunne sige. Udgange og tilslutningsmuligheder, der har SFX beriget kortet med følgende: en DVI-D Dual Link, en DVI Single Link samt en HDMI 1.4a, der understøtter 3D og 7.1 High Definition lyd. Og sidst men ikke mindst 2 stykker DisplayPort, der ligeledes understøtter High Definition lyd, 3D samt 4K opløsning. HDMI-porten understøtter også 4K opløsning. Udover det, så var der, som jeg fortalte kort om før, køleren. Det kommer ind på senere, når vi får pakket kortet op. Skulle du have lyst til at game på 3 skærme, har SFX selvfølgelig også gjort det muligt. Og som jeg fortalte før, det er faktisk muligt at sætte hele 4 skærme til kortet. Ved at game med 3 skærme har du mulighed for at se fjenden inden han ser dig, og derved nemmere at vinde spillet, som SFX selv så fint siger. Og så har SFX også lavet noget, der hedder Power Tune. Det sørger for at drosle kortet ned, når det ikke bruges i idle, så din elregning den bliver grønnere, og pengepungen den bliver tungere, som den skal. Men lad os tage et kig på, hvad der gemmer sig inde i kassen. Som det ses, er det en ret smal kasse, ikke så typisk fra kortet i den her stil. Lad os se. SFX har smidt en forfærdelig masse flyers med. Her er noget read first og noget, der fortæller, hvad for en adapter, hvad for en af de der udgange, man kan sætte en adapter til. Der er noget med hardware limited warranty, det vil sige, hvis du kan registrere den hos SFX, det gælder dog kun i Nordamerika blandt andet, så det er ikke så formålsfuldt, men vi håber det kommer til Danmark. En quick installation guide til den grønne, hvordan installeres kortet, hvordan fungerer det, hvordan skal det hele sættes til. En driver CD og installationsguide, og CD'en den er så her. Jeg anbefaler naturligvis, at man henter den nyeste driver inden for AMD's hjemmeside med det samme, man får kortet. En lille flyer og reklame fra SFX. De udbyder blandt andet en masse adaptere. Adapterne kan købes hos de danske forhandlere, f.eks. Komplet.dk, eller ProShop.dk, eller Combomail.dk. Endnu en flyer fra SFX PSU, som vi også på et tidspunkt vil tage et kig på. Det kan du glæde til. Og sidst men ikke mindst, den berømte og berygtede doorhanger. Do not disturb, I'm gaming. Bor du hjemme, bor du sammen med kæresten, eller bor du selv, ude foran døren her, når du sidder og gamer, så slipper du for at blive forstyrret 100%. Og nu er det mest interessant, kortet. Kortet kommer selvfølgelig i en antistatisk pose, så det er et stykke, og her har vi det så. SFX R 7850 med 1 GB DDR5, eller GDDR5 hukommelse. Her ser de 2 80 mm fans. Hvis du kigger ind her, så kan du se, at der er de 2 HS her, der sørger for at holde kortet koldt, det vil sige afleder varmen. Teknologien, der connecter dem med GPU'en, den kaldes Direct Touch, det vil sige, at de her varmeafledere har direkte kontakt med GPU'en. Her har vi tilslutningerne, som jeg forklarede før. Der er en Single Link DVI, en Dual Link DVI, 2 DisplayPort og en HDMI 1.4a. Alle sammen understøtter de faktisk 3D og 120 Hz.
Hvad angår strøm, så kræver kortet kun 130 watt i fuld load, og i Yale der bruger det 3 watt, takket være AMD's teknologi, der hedder Zero Core. Det vil sige, at GPU'en drosles fuldstændig ned, når maskinen ikke bruges, og det er jo en rigtig god ting for varmeregningen. Af yderligere specifikationer, så har kortet en core-hastighed på 860. Rammene de ligger og hygger sig på 4,2 GHz. Og ja, det er 4,2 GHz, der er sket mange ting siden Nvidia FX 5700-tiden for mange år siden. Kortet har 1024 shader-enheder. Sammenligner vi det med 6850, der kun havde 960, er der sket en del, men alligevel kan man ikke sammenligne antallet af shader, fordi takket være AMD's Graphic Core Next arkitektur udnyttes shader-enhederne fuldstændig anderledes. Og en shader-enhed på et grafikkort fungerer ligesom en kerne i en CPU. Forskellen er bare, at på et grafikkort der er der altså 1024 i det her tilfælde. I moderne CPU er der måske 4-8 kerner. Og det sætter så også ting lidt i perspektiv. Men det grafikkort gør, er at beregne utrolig mange små trekanter, som det er simpelthen geometri. Det er en kæmpe geometriopgave. Alt hvad du ser, du spiller, det er en masse små trekanter, der er sammensat. Det sørger shader-enhederne for, sammen med ROPs og texture units, at beregne. Kortet har 32 ROPs, samt 64 texture units, og de 64 texture units, de hjælper til med at sørge for at holde styr på alle de her trekanter. Og hukommelsen er som sagt 1 GB GDDR5. SFX og de andre producenter og AMD selv tilbyder også det her kort med 2 GB GDDR5 hukommelse til den mere krævende bruger. 1 GB GDDR5 RAM er tilstrækkeligt til opløsning, der hedder 1920x1080, det vil sige fuld HD gaming. Skal du op og spille på en 27 tommer eller højere med 2560x1440 opløsning, så kan det begynde at knibe, især i spil som Battlefield, der er meget RAM-krævende. Det var det for i dag. Jeg siger mange tak, fordi I så med, og på snarligt gensyn.